går lige en tur langs med her. Og jeg tager helt sikkert den sorte. Vi skal altså vinde en tur. Det lyder ikke. Prøv at se på alle luftindtag og så videre. Det er samme steder. Så er der en vinder her. Ja, vi filmer lige turen hernede igennem. Hvor, hvad var det? Og det er en af dem, der er nede fra starten. Og der startede den. Han er åben for lygterne, William. Det var så den sorte. Så ejer han af den ene her. Det er den her, William. Han har lige startet den. Den er sej, ikke også, Lars, den der? Men far, Ja. der er jo nogen, der skal prøve. Ja, det kan godt være, at de kører snart. Nu skal de have varmet dem op. Har du set? Jeg kender ham, der skal køre. Someone there is out to the one. Det var så det var ligesom om, der var en atomdrøm. Ja, det er godt nok også vildt, det der. Camilla, den sorte køring. Ja, det var også den, jeg helst ville prøve. Så er det sådan. Den kan altså også bare brage, var den der.